På den 11. dag i julen, jeg fik en sæk med post. Nej, hvor bliver det spændende. Velkommen til Anders Mathesens lille julestue, og tak til alle jer, der har været så søde og sendt mig en lille smule på arbejde her. Det er nogle af alle dem, der... Det er dagens ladning, kan man sige. Det var lige så stor portion i går og i forgårs, og så fremdeles. Det er folk, der skal have signeret en lille julehilsen på deres DVD. Og kan man forestille sig noget mere hyggeligt julearbejde, end at pakke et lille brev ud med: ej, var du fantastisk, jeg vil give dig alle mine penge, du er verdens bedste, jeg forguder dig, og så er bare en DVD, man lige skal skrive på. Det tager lidt tid for mig, fordi hver gang jeg kommer til en DVD, så tænker jeg, så bliver jeg sådan helt vild i varmen, og så er jeg nødt til at sætte den på og lige se showet. Så det tager noget tid for mig at nå igennem julepostbunken, men jeg når til jer alle sammen, bare roligt. Jeg har pudset næsen, der er kaffe på kanden, og jeg giver den maks gas. Så 26.60, julestuen, glædelig